Yeah. Tak fordi I kom ind igen. Tak fordi I kom ind igen. Altså, I vidste jo, hvad I gik ind til, så det tager vi som en form for kompliment. Søde venner, det er sidste show i år på vores lille turné, vi har haft. Det betyder, at vi desværre, ked af det, vi bliver nødt til at sætte den op i måtten og give jer noget. Nu giver vi 100% maksimum gas. Er I med os? Så det er meget fedt, så kan man jo følge med i, hvor meget folk elsker, men også hader ens band. Og der var en, der skrev, at ikke to gamle, afdankede mænd, de der sejtere. Hvad har det sådan? Det kan godt være, at vi er afdankede, men jeg tænker, I derude, I er sikkert samme alder som os, lige omkring 50, ikke? Yes! Prøv at tænk, når jeres børn snart får børn, og de vil have sådan nogle morfædre eller farfædre som os. Det ville sgu da være meget cool, ikke? Er ikke det? Jo, jeg kan se det for dig dernede.